Men det kan også være, at han bare stikker af. Er han dansker? Han er fra Norge. Ja, nu skal du bare se det. Ej, ja, nu filmer han. Sådan. Okay, han er bedre. Det var dog. Hans. Den må ikke hoppe af vippen sådan der. Ej, hvor han god. Han når længere end mig. Det er bare fantastisk. Hey. Du har disket. Ej, Ja, ja. det var bare ærgerligt, Sejner. Ja. Han var fantastisk. Ja. Ej, hvor var det sødt. Ej, hvor er han... Fuck, hvor er han god. Ej. Skal krise derhjemme nu. Ja. Petit, petit. Kan du prøve det? Petit. Ej. Så man kan blev han slet ikke disket. Fuck. Ej.